Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag skal vi forhåbentlig starte processen med at få renoveret, er et stort ord, men i hvert fald istandsættelse af sådan en Brix & Stratton Quantum motor. Grunden til, at den her er blevet taget ud til at forhåbentlig skal renoveres eller istandsættes, det er, at den har den her sideaksel, eller PTO, vandret. Den har selvfølgelig også sin lodrette aksel, men den har en vandret aksel. Og det gør de her motorer ikke sjældne, men man kan ikke få dem mere. Så de kan redde mange maskiner, som står og mangler sådan en motor. Brix & Stratton, de laver ikke de her med vandret aksel mere. Honda laver dem ikke. Selv kineseren laver dem ikke, så man kan ikke få dem mere. Så det gælder om at passe godt på de her. Men inden vi går i gang, så skal jeg også lige, fordi der er en lille smule iscenesættelse i dag. Og det er der, fordi da jeg fik motoren, der var der ingen karburator på, og der var ingen luftfilterkasse på. Og det beslag, der styrer gasreguleringen, det var der heller ikke. Men det lå ved siden af. Jeg tænkte, der var ikke nogen grund til at vise, at vi skruer det på, for derefter skrue det af, og så skal skrue det på igen, når vi er færdige. Så det har jeg altså sat på, inden jeg tændte kameraet, og tjekket, at karburatoren er tæt, og jeg har hældt benzin i for at gøre det. Og indtil videre ser det ganske fornuftigt ud. Jeg har ikke prøvet at starte den. Jeg tænkte, der skulle være lidt realisme i det her. Fordi det første, vi skal gøre, inden jeg vil fortsætte med sådan en her, det er at tjekke, at den kan starte. Den behøver ikke at køre ret længe, men den skal i det mindste kunne starte, komprimere, og man skal kunne høre, at den lyder rimelig fornuftig sund i motoren. Det kan godt være lidt en udfordring at lære, hvad lyder sund, fordi en Brix & Stratton, når den kører, den larmer jo royalt, og der er raslen og skramlen alle steder, men det man lytter efter, eller det jeg lytter efter, det er om der er en om der er problemer med der, hvor pejlstangen sidder på hovedakslen. Hvis det er tilfældet, så vil motoren ikke blive sat i stand, fordi godt nok kan man skille sådan en her ad, og man kan skifte leje, og man kan skifte pejlstænger, og man kan skifte hovedaksler, men det kan overhovedet ikke stå mål med, hvad sådan en motor den er værd. Så hvis den har den her bankelyd fra pejlstangen, jamen så bliver motoren sat til side, skilt ad til reservedel. Men det håber vi ikke, den har. Når jeg sådan lige har trukket i den, bare lige for at så virkelig til at have rigtig god kompression. Men som sagt, der kan være mange ting galt med sådan en motor. Hvis vi er heldige, at den starter, og den lyder rimelig fornuftigt, jamen så skal vi have den i hvert fald delvist skilt ad. Vi skal have alt plastikket af, vi skal have tanken af, vi skal have karburator af, vi skal have udstødningen af, vi skal have topstykket af, fordi vi vil lige ind og se, hvor meget koks der er derinde, og få det gjort rent. Og så vil vi have en ny toppakning på den. Mest fordi, at den gamle toppakning plejer at gå i stykker, når man tager topstykket af. Og så skal vi have malet lidt på den, sådan at den fremstår rigtig pænt. Den anden lille sjove ting, der er ved den her motor, det er, at den har faktisk elstart. Så vi skal også have testet, om elstarteren den virker. Og det er sådan set det, jeg forventer, der skal til. Jeg ved godt, at der måske er nogen, der tænker, ej, hvorfor kommer vi ikke ind og kigger ind i motoren? Og ved I hvad, den dag jeg finder en motor, der er værd at renovere, så skal vi nok gøre det. Men de her Quantum motorer og planeklip motorer, det kan simpelthen ikke betale sig. Og det bliver alt for dyrt. Og tænk, det er der ikke. Man skal ikke smide gode penge efter dårlige penge. I hvert fald ikke ret meget. Så det første, vi skal have gjort her, det er at få tjekket, om der er en gnist. Fordi uden den, der kommer vi ikke så langt. Og jeg var næsten ved at sige, den proces, den kender vi. Jeg bruger bare sådan en ganske almindelig glimtænder her. Og så bruger jeg en krokodillenæbsledning til til at skabe en stelforbindelse. Grunden til, at jeg gør det uden at tændrøret er i, det er fordi, så er det nemmere at trække rundt. Jeg er lidt sodet, men ikke helt tosset. Jeg har selvfølgelig sat en strips på herom til at holde motorbremse-stop-funktionen, sådan at vi forhåbentlig kan få en gnist herhen.
Så tricket det er, som så mange gange før, at kan se noget, mens man arbejder. Jeg sætter den her i. Jeg sætter lige den her i. Og så skal vi lige finde et godt sted, hvor der er noget stel. Det tror jeg, det kunne godt være der. Og lidt i vejen af den. Og så skal vi have kigget på den her, mens vi trækker i den. Motoren her. Skal vi lige have jer til at zoome? Er det nødvendigt? Yes. Sådan. Lad os prøve at se, hvad der sker her. Der er en rigtig flot og stor orange gnist. Eller i hvert fald glimt. Og det er da et tegn på, at vi i hvert fald får noget op fra tændspolen. Men det var en ting, der var af vejen. Det næste der, jeg sætter lige den. Den er ikke for godt spændt fast på min stand her. Og det er fordi, det er lidt bøvlet, når der er den aksel her. Så det kan godt være sådan lidt noget træls. Men den skal ned på gulvet. Vi sprøjter lige en lille smule benzin herind. Prøver at prime den. Se om vi kan få den til at køre. Og det er... Så lad os mødes ned på gulvet. Jamen, så er motoren kommet ned på gulvet. Dørene er blevet åbnet, garageporten er blevet åbnet. Så får den lige en lille snaps herind, direkte ind til forbrændingskammeret. Så sætter vi vores tændrør i. Sådan. På med en tændrørshætte. Og for at kan stoppe den her, hvis der er et eller andet, der ikke er, som det skal være, så har jeg en skævbider. Og så kan jeg simpelthen bare lige klippe stripsen her, så dør motoren med det samme. Så lad os prøve at prime lidt også. Og lad os så se, hvad der sker her. Det kan godt være, vi lige skal de her. Nå, det var faktisk en del bedre, end det så ud. Forstået på den måde, hvis I så alt det røg der, tænker man, huh, der er nok noget galt. Men prøv lige at se her, hvor svineri den har lavet. Og det er fordi, at der har ligget olie inde i udstødningskassen, og det er det, der ryger. Det olie, det er rent derud, fordi motoren har været tippet om på siden i for lang tid. Så løber olien ud og lægger sig ud i udstødningskassen, og den vil i et stykke tid efter, når man starter den, spytte alt det her uforbrændte olie ud. Og når udstødningskassen så bliver rigtig varm, jamen så vil den begynde at ryge. Men den lød sund. Lidt svær at starte, men det kan også have noget at gøre med, at der ligger olie derinde og alt muligt. Men den lød faktisk ganske sund. Så jeg tror godt, vi kan fortsætte her. Lad mig lige finde noget affætningsmiddel, og så lige få noget af alt det her svineri tørret op, og så mødes vi op på arbejdsbordet. Ja, så fik jeg det værste svineri tørret af, så lad os komme i gang med at få den her skilt ad. Der var noget plastik. Der har vi så tanken. Den skal vi lige have tømt. Hvordan gør vi lige det bedst? Jeg tror, vi kigger ind til karburatoren først. Og så skal
vi har det her. Jeg rækker lige ind over jer. Fordi så tager vi lige slagnøglen. Mest fordi det går lidt hårdt. Au, for helvede. Så man skal ikke få fingeren viklet ind i den her. Så kan vi nemlig komme til brændstofslangen her. Den slange her, det er det, der hedder en tilpasset slange. Og det er fordi, normalt så er det bare en lige slange, der går over på de her kvantummotorer. Men fordi der sidder en starter her, en el-starter, så er den sådan en, der går ud, laver et sving og går ind. Og hvis man prøver at bruge almindelig lige slange, så vil man opdage, at når man laver de sving her, så knækker slangen. Ulempen det er, at det her stykke slange, det er pivdyrt. Så jeg tror, at hvis vi kan redde noget af det, så vil det være en god ting. Lad os lige få tanket det meste benzin af her. Og det vil jeg ikke kede jer med, så det gør jeg lige, og så tænder jeg igen. Så kom benzinen ud, og jeg har lige løsnet de tre bolde, der sidder herop. Og den sidste, den sidder hernede under. Og det er den her lidt sjove bold, hvor der sidder sådan et plastik mellemstykke. Pas godt på det her. I teorien så burde tanken bare kunne gå af nu. Det kunne den også. Det var dejligt. Sætter vi den til side. Opliv her. Skal vi lige have olie rørt af, eller hvad skal vi? Jeg vil egentlig også godt have tappet olien ud af den her maskine. Fordi så når vi skal til at dreje og vende og skille ad og gøre ved. Hvad har vi her? Jo, den har skam sådan en, men den kan vi ikke. Det var en bundprop, jeg kiggede efter. Undskyld, men den er lidt i vejen, når den står her på standen. Ved I hvad? Jeg tror simpelthen, at vi tager lige olie rørt af her, og så suger jeg olien hernede fra påfyldningen. Det var ikke den rigtige top. Så. Skal I se, der kommer den her lige ind. Sådan der, med skidt og det hele. Helst ikke her, der ryger noget skidt ned i motoren. Ved I hvad, det får jeg lige taget ud med oliesugeren, og når jeg kommer tilbage, så skal vi have trækstartet heraf. Så fik jeg suget olien ud, så lige for at være sikker på, at der ikke går skidt hernede, mens vi nu mosler rundt med motoren, så har jeg sådan en prop her, man lige kan se lige ind. Sådan. Trækstart skjold. Fire bolde. Og så sidder to her om foran. De sidder åbenbart godt fast. Sådan. Så skulle den her gerne kunne komme af. Uden de sådan. Hey, vi har en der. Den må vi heller lige snuppe også. Der sidder en her om foran. Den tager vi også lige. Så kommer det her skjold af. Så, den her den gik lidt træ, så den skal vi lige huske at have smurt, og trods, nej, startsnoren ser egentlig fornuftig ud. Jeg er sikker på, at den trænger til at blive skiftet, men det trænger nok lige til at blive smurt lidt herinde. Så, hvad har vi så? Skal vi tage karburatoren af med det samme? Kan vi lige så godt. Sidder 2/3 bolde herinde. Der. Ling. Der. Så kan man lige. Sådan. Jeg håber, I kan se noget her. Her sidder regulatorarmen.
Og det er sådan en sætlås, som man trækker lige ned i karburatoren og tilter. Da, så går den af. Det der, hvor jeg havde forberedt mig lidt på den her med at sætte en karburator på, der sørger jeg selvfølgelig for, at karburatoren var ren og pæn indvendig og fik den renset. Men vi har jo set så mange gange, når vi renser karburatorer, at det er jo en helt fryd. Så vil jeg blot lige tilsikre, at jeg lige får den O-ring, der sidder her. Fordi den skal vi helt sikkert huske at sætte på igen. Hvad vil vi mere have af? Vi kan lige så godt tage den her af også. Den der, den sidder godt nok noget. Og vi lige kan bøje den her lidt. Sådan. Yes, så går den af. Kvart tomme, små, fine bolte, der sidder her. Det var da grov. Så kommer tændspolen af, og der sidder den her wire, eller ledning. Den skal vi lige have af også. Den her sætter jeg lige de her små skruer i igen. Bare sådan, at jeg ikke får dem forvekslet med noget andet, tror jeg nu. Det er lidt svært, men kan I se, der er noget, der er lidt anderledes på den her motor. Herom der sidder også noget mekaniklæs med spoler og magnet og noget. Og det her, det er faktisk ladespolen. Det er den, der den har jo elstart, ikke? Så det vil sige, der er et batteri på maskinen. Og det betyder også, at det batteri, det skal lades op, mens motoren kører. Og det er faktisk den her, der gør det. Og det var en større skrue der. Den tager vi lige af. Også. Så. Der tror jeg lige, vi skal have lidt andet vand, som vi bruger. Hvis de sidder meget, meget stramt, de her, ved hvad, så tager vi dem slet ikke af, fordi... Nej, den kom fint der. Hvis de sidder så stramt, at man ikke kan få dem af, og der er chance for, at de brækker, jamen så lad være, fordi... Og skal prøve at vise jer, hvorfor man skal lade være. Normalt så kan man jo bare bore ud og noget, men her er altså ikke ret meget materiale at gøre med. Det er der ikke. Der sidder lige sådan en fætter her, som kommer foran mig selv her. Jeg sætter lige de skruer her i igen. Sådan. Sådan. Den her, den skal man blot lige. Der sidder ligesom to tapper her. Dem skal man lige vrikle lidt til siden, mens man forhåbentlig trækker i det her. Sådan. Et stykke ladespole. Hvad skal vi så have? Jeg kunne faktisk godt tænke mig lige at få en strips på den her igen, fordi bremsen den går ind på... Gå ind på svinghjulet. Jeg gik lige bag om ryggen på jer og tog en strips. Og den strips vil jeg gerne have her i. Og herom, hvis jeg kan. Så. Og så tager vi lige en tang. Fordi så kan vi nemlig lige... Hvis vi er heldige, gør sådan her. Så kan I se, så slipper bremsen her. Godt lige tål lidt mere. Sådan. Så skal den nok blive siddende der. Lige fjerne den her. Så når vi nu alligevel er her, så vil jeg have svinghjulet af, fordi jeg vil lige tjekke, at noten ser fornuftig ud. Plus, der sidder nogle små møtrikker eller bolde hernede under, som lige skal spændes til. I kan se her, hvor meget skidt der sidder her. Og det er jo fordi, der er en olielækage. Så lad os lige prøve at se, hvad der passer til den her. I kommer lige herover. Så stadigvæk godt, I kan se noget der, kan I ikke? Åh. Skal vi bare lige finde den top, der passer her. Lige præcis, den hedder en 15/16 del.
og jeg lige drejer motoren lidt rundt her og zoomer jer lidt, uden at det ubestår alt for meget. Jeg håber, I kan se det. Her er notgangen, og her sidder noten. Og det jeg gør, det er, hvis jeg kan få det her til at virke, uden at de bliver søsyge og alt muligt. Prøver lige. Det er, at jeg tjekker, at noten ikke har rykket sig. I kan godt se, at svinghjulet er fuldstændig ud for notgangen. Og det skal det også være. Hvis det er rykket bare 2 mm, så er der et eller andet, der har haft ved den her, så skal man have den skiftet. Men i dag er det altså ikke nødvendigt. Vi zoomer lige her ud igen, hvis jeg kan finde knappen. Der var den. Sådan. Lad mig lige få fat i noget værktøj til at tage det her svinghjul af. Så fandt jeg et godt sted til mit brækjern her. Jeg skal lige passe på, at der ikke kommer noget i klemme. Men prøv lige at se her, når jeg lige giver et let tryk på brækjernet, kan I så se, at hele svinghjulet det hopper op og ned, bare lige en 3 mm. Og det er det, man ønsker. Man ønsker lige at løfte op i det. Man skal ikke have ret mange kræfter på. Man skal bare lige holde op i det. Og så sætter jeg min gode gamle luftmejsel. Der er sådan en fordybning i den her. Og så siger det lige brrr, og så skulle den gerne gå løs her. Da-da. Hvis man ønsker at bruge en, der var en der spurgte til det her forleden, hvis man ønsker at bruge en original Frix & Stratton aftrækker, så kan man godt det. Jeg har dem, jeg bruger dem bare næsten aldrig. Det er en ganske almindelig bro, man sætter over her, så skruer man 2 bolde i her. Og de bolde, der skal man faktisk skære gevindet her først. Frix & Stratton siger godt nok, at man bare skal skrue dem i, så er de selvskærende, men ja, det har jeg nok ikke haft meget held med. Men så skruer man i her, og så har man en bro, og så har man en stor bold, og så siger det, når den kommer op, og det tager en evig tid. Luftmejselen her for mig virker rigtig, rigtig godt, og jeg har endnu aldrig ødelagt noget med den. Jeg skal lige øve sig at bruge den, fordi når man starter op her, så kan den altså godt hoppe. Og så kan man selvfølgelig godt få slået ned et eller andet sted og få noget ødelagt, men hvis man holder godt med og starter roligt, så er det her en meget effektiv måde at løsne svinghjulet på. Men altså ser alting fint og pænt ud her. Og så skal vi bare lige huske at tage noten. Den sidder her, og den inspicerer vi selvfølgelig. Og den ser fin og intakt ud. De der møtrikker, jeg talte om, eller bolde, det er dem, der sidder her. Der sidder sådan en lille galleri herinde. Og de her, de går normalt en lille smule løs, så det skal vi lige have spændt efter. Og så vil jeg også lige se pakdåsen eller simiringen, der sidder her, at den er tæt, og det er den, fordi ellers så vil der simpelthen være olie ud over det hele her. Så jeg tager bare en kvart tomme fast nøgle, og så går jeg bare lige de her igennem. Som sagt, de skal ikke spændes så hårdt, og de skal bare lige være sikre på, at de vil gå løs over tid det her. Ikke fordi de rasler løs, men fordi varme og kulde, det får tingene til at arbejde. Sådan. Så har vi det her. Det er PCV-ventilen, eller hvad skal man sige, åndeventilen ind til motoren. Det er sådan, at når motoren kører herinde, så genererer den et overtryk. Og det overtryk, det skal ud, for ellers så presser den simpelthen olie op forbi stemplet. Men det her, det er jo fyldt med olie, det der overtryk, det luft, og den lille kasse, der sidder her, jamen det er den, der filtrerer den olie fra, og så kommer luften herom, og så går den faktisk ind i karburatoren igen. Så er man fri for at have alt for meget svineri her, men de her, det er 2 3/8 bolde, der sidder her, og I kan se, hvor beskidt det er her, og det er jo et tegn på, at de har det med at gå løse også. Så dem spænder vi lige efter, når vi nu er her. Pakningen kan også sagtens gå i stykker. Det kan også godt ske, hvis jeg kan få en pakning. Jeg skal op og hente reservedele i eftermiddag. Hvis jeg kan få en pakning, så tager jeg en med, så skifter vi den. Ånderør, eller indsugningsrør er det, ikke ånderør. Indsugningsrør, det skal vi også lige tjekke, at det er tæt her. Det virker det nu til. Så
Det næste, vi skal have gjort, det er, at vi skal have taget udstødningen af. Og hvad skal vi tage? Skal vi tage starteren af? Kan vi lige så godt. Hvad har vi mere? Vi skal have topstykket af. Vi skal have det her beslag af. Og så skal vi have, motoren vasket ned. Men lad mig lige finde noget værktøj til. Og der sidder sådan nogle låsetappe her. Dem skal vi lige have banket ud. Og så skal vi se, om vi kan få den her af uden de store problemer. Så det her låsebeslag, der sidder sådan to tapper, der er slået op omkring møtrikkerne her, sådan de ikke går løs. Dem skal vi lige have rettet ud. Så. Og så er det vist en... Det var ikke en 3/8-del, så det er nok en 7/16-del. Lige nummeret større. Jeg bruger ikke slagnøglen her, fordi de her bolde, de kan nogle gange sidde rigtig, rigtig fast. Og jeg er altid bange for at knække dem. Men lad os lige... Nej, de sad super fint her. Og ingen problem. Men de kan altså sidde rigtig meget fast. Jeg skal lige vise jer, hvorfor at de har en tendens til at kan brække. Prøv at se, hvis vi lige tager sådan en ud, så er det jo ganske almindeligt, hvad svarer det til, omkring 6 mm bolt, der sidder i bunden der. Så det skal man lige passe på. Her kan vi se noget af alt det her olie, der røg sådan. Og som sagt, det er fordi, motoren har været væltet om på siden. Så, hvad mangler vi så? Det der, det propper vi af, når den skal vaskes, så det propper vi af, når den skal det. Men jeg tror lige, at vi går herom, og så få taget starteren ud. Den skal vi nemlig også lige have givet lidt service, men den vil vi i hvert fald ikke pladre til i vand, det er helt sikkert. Jeg kan lige tage den her gummifletter af også. Det er... 3/8-del side. Jo, det er det også. Sådan en lidt lang. Så sidder det derinde, der sidder her. Er det? Nej, det er til den der. Jeg synes, om der er nogen, der har sat en anden slags bold i der. Men det opdager vi nok, hvis vi skal have den af. Det er ikke sikkert. Men lad os nu sætte på det. Så. Nu kommer starteren af her. Der sidder lige et stik her. Det klikker man bare lige ned, og så kan det tages fra. Så, et stykke elstarter. De her to bolde, dem sætter jeg lige her i igen. Mest for, at jeg ikke glemmer dem. Så er der beslaget her. Det er fordi, det jeg tænker på, når jeg siger, det er, at når nu den her er gjort ren, og så vil vi lige give den lige et pust maling, for at den skal se pæn ud. Det er ikke fordi, at motoren bliver bedre af det, men det ser altså bare lidt bedre ud, hvis man sætter en motor på, der er rimelig skarp i farverne og sådan. Og hvis den alligevel skal af og gøres ren og affættes, så kan man så godt give den et pust maling. Så topstykket, det skal jo nok have maling på et tidspunkt. Og det her, det har altså sådan nogle... Ja, det ser bare egentlig bare streng ud, for at sige det mildt. Jeg tror, at... Vi lige tager fjederen af her, og med en spidstang. Sådan. Og så skal man altid lige passe på, at man ikke får båret for meget her, men der var fjederen. Hvad sidder den her med? Her, der sidder den i hvert fald med ind. En bolt. Så var der den her. Ja, den går ikke på det. Jeg tror altså, der er nogen, der har haft den her drejet over, og så givet den en 10 mm. Ellers er det nok en 6 mm. Der er nok noget hele køl, eller noget nyt gevind, eller noget. Jeg skal lige prøve at se, hvad der kommer her. Så tager vi lige den her af. Sådan.
Der er lavet en helikoil herinde, der er sat sådan et den er boret ud, og så er der drejet et specielt gevind, og så er der skruet sådan en lille fjeder, man kan skrue ind, så får man et nyt gevind. Så må vi hellere lige sætte den her i igen, sådan at vi ved, at den bold her, det er i hvert fald den eneste, der passer der. Den her. Ja. Sådan. Yes. Jamen, det flytter sig jo stille og roligt. Vi har lidt ledninger her, som vi kan tage af. Jeg troede, vi kunne bare lige. I sidder godt fast. Sådan. Så havde vi den her. Sådan. Og i bedste stil, så vil jeg lige give en klat af en malingpen. Bare lige et lille mærke der, fordi den her sådan der, så det er den her. Sådan. Så ved jeg. Skal jeg flikke til at overveje for mig, at når jeg skal samle det igen, så går det lidt hurtigere. Hvad så? Jamen, begynder at blive lidt pladsproblemer her på arbejdsbordet. Men det er også okay. Jeg skal ryge op på et eller andet tidspunkt. Vi skal have kigget ind til det her topstykke. Og til det, der skal jeg bruge en halvtomme. Skal jeg lige se, hvad har vi her? Halvtomme. Det var ikke den der. Så er det nok den her. Det var det. Dem løsner jeg altså lige i hånden. Det kan godt være, vi kører dem ud med slagnøglen, men jeg vil godt lige have dem løsnet op i hånden. Fordi mest fordi, at hvis noget går galt her, så er vi på den. Så. Jeg tror, jeg vidste, det var dem alle sammen, var det ikke det? Yes. Tændrør tager vi lige ud. Så lige se her, hvad sker der. Man kan nogle gange godt sådan kveje sig med de mest simple ting. Nu tager dem ud her, så tjekker vi blot lige, at de er lige lange, inden det hele det lige kommer raslende her. Men det plejer de nu at være på de her kvantummotorer. Sådan. Lad os så se, hvad der sker herinde. Jo, men det ser ikke. Det ser da ikke helt skørt ud. Og herinde. Heller ikke. Altså jo, der er selvfølgelig noget koks og noget. Der er en del på indsugningen der. Men ikke noget, der indikerer, at den her den brænder vildt meget olie af. Det er der altså ikke. Lad os lige prøve at dreje motoren en gang ned her. Sådan. Og så finder jeg lige noget papir. Måske godt lige sætte den op sådan her, fordi så kan I nemlig lige være med til at kigge, hvad vi har herinde. Og
kan være, at vi lige skal tænde lidt lys. I hvert fald lidt baggrundslys. Uden at det kaster alt for meget skygge. Men ved I hvad, den her, den har faktisk overhovedet ikke noget af betydning i form af ridser. Overhovedet ikke. Og det er jo meget positivt. Man kan godt se, at der er nogle striber sådan, men det er altså, det er kun affarvning. Det er meget, meget lidt, når man kører med en finger rundt. Man kan intet mærke her. Så det er super positivt. Det er det. Skal vi lige lave et hurtigt tjek af ventilerne? Vi skal nok måle dem, det er slet ikke det. Men jeg sætter gerne lige en finger på her, og se om jeg kan dreje dem. Og den her udstødningsventil, den kan jeg dreje. Så er den sjældent, at den er helt tæt. Indsugningen her, den kan jeg ikke dreje. Så hvis noget skal justeres, så er det jo nok vores udstødningsventil. Hvad skal vi så? Så skal vi til at have noget gjort rent, tror jeg. Det jeg lige vil gøre allerførst, det er, at jeg vil lige tage noget værktøj, og så lige gøre det her rent. Og det samme vil jeg gøre med topstykket. Topstykket, det her, det er toppakningen, den kan blive godt. Den går altid i stykker, når man tager den ud, så jeg har fået fat i en anden. Den her, den lægger jeg lige over i mit, skal vi prøve at se. Det er sådan noget, det skal man lige være lidt, skal lige tænke sig lidt om, inden man går i gang med at have sådan noget her, fordi det er ikke, ikke helt ufarligt. Det her, det er en spand, og i den her spand, der er der noget gammel benzin, og I kan se her. Og nu lægger jeg den her hernede i, og der får den nok lov til at ligge til i morgen. Jeg tror ikke, det tager koksen, men det affitter alt det imellem fingrene her. Og det er faktisk en god måde at gøre sådan noget her rent på. Hvis man har sådan en spand med gammel benzin, altså pas nu på, fordi det er brandfarligt. Og så den her spand, den har sådan en pakning her, så bare det, jeg lægger låget på, så er det tæt dernede. Så det er ikke sådan, den står og damper benzin ud i værkstedet. Hvad skal vi mere have af her? Vi skal have knivholderen af, fordi den har vi faktisk ikke ret meget brug for. Den lige i øjeblikket i hvert fald. Jeg tror lige, jeg tager lige den der regulatorarm. Den tager vi lige af også. Og så passer vi på den der. Yes, sådan. Så. Lad os se, om vi kan finde noget, hvor den her den kan komme af. Hvad skal vi satse på, at det er i størrelse? Den sad løs. Det var jo dejligt. Det kan være, den her den også gør. Det vil da være skønt. Tvivler. Det ser lidt rusten ud. Nej, der er ikke noget, der kommer af helt automatisk der. Jamen, lad mig lige få fat i en aftrækker og en lang bolt. Så skal jeg vise jer, hvordan man snupper sig. Nu er det sådan, at de her knivholdere, de kan sidde uhjælpeligt fast. Nu den her lavet i stål, det gør det rart, fordi så er der en chance for, at knivholderen den overlever at blive taget af. Hvis den er lavet i aluminium, og den sidder meget fast, så er det faktisk sjældent, at de der knivholdere, de overlever at blive taget af, fordi de går simpelthen i stykker, og det kan I se lige her om et øjeblik, hvorfor. Jeg har en gammel bold, der er skåret af her, og så er der lavet sådan et lille hul her i toppen. Og det, der er så smarte ved den her, det er, at den er tyndere end den eksisterende bolt. Det vil sige, at den kan gå igennem helt op og ind i bunden af, hvad hedder det, akslen. Ind igennem. Så har vi et rigtig godt modhold. Så har jeg en ganske almindelig tobenet aftrækker her. Man kan også bruge en trebenet. Det er slet ikke noget problem. Hvis I kommer ud for sådan en her, der er rigtig vel drille, så kan man komme ud for, at man skal varme på den. Og hvis man skal varme på den effektivt, så det virker, så skal den faktisk være temmelig varm. Og
meget ofte, der sidder jo en O-ring herinde også, ligesom der gjorde op for oven. Og hvis man har haft varmet kraftigt på den her, så skal man så skifte den her O-ring. Fordi ellers så er der en god chance for, at den bliver utæt. Nå, nu fik jeg da sådan drejet den her rigelig ud. Jeg har også været udsat for, at de simpelthen skal skæres af. De kan sidde så uhjælpeligt fast, at det er en helt frø. Så. Lad os se, hvor meget den her den vil drille. Så skal vi bare lige finde en fætter, der kan passe her. Hvad har vi? Den her. Lige i skabet. Og så lige vores slavenøgle. Jeg sætter lige slavenøglen lidt ned i gear her, fordi vi vil ikke, starte med at gå helt amok her i hvert fald. Og pas nu på. Vi skal lige have de der næsten obligatoriske, de her. Fordi når man sætter spænd på sådan noget her, så er der altså noget, der kan smutte en gang imellem. Og man kan slå fingrene, og er man nervøs for det, så tag et par tykkere handsker på end de her nitrilhandsker. Men jeg holder ved her, så der er ikke noget, der glider af. Så kører jeg lige så stille og ser, om der sker noget. Og den kommer lige så stille. Sådan. Den har det med lige at sætte sig lidt. Det var jo dejligt nemt. Det var stødbolden der. Sådan. Og kan I se, hvor rusten der er her? Prøv at komme herind og kigge. I kan godt se, den er rimelig. Og det er den også her. Og det her, det er sådan lidt en sjov knivholder, fordi det er en meget kort aksel. Jeg tror, det her det er en 35 mm aksel. I længden i hvert fald. Ja, 35. Så det her det er en meget lang knivholder. Nogle modeller de har en længere aksel og en kortere knivholder, og det kan altså nogle gange godt være lidt et puslespil at få det her til at gå op. Men den her den kom af, og i et stykke, så den sætter vi lige herover. Så har vi det remhjul her. Nu ved man jo aldrig, hvad sådan en motor den skal bruges til. Så må den ikke, vi skulle tage det hjul af også. Og se, hvad vi har her. Hvor er I? I er der. Hvor I er zoomet ind, så I er nok ved at være godt rundt for os endnu. Sådan. Lad os prøve at se. Der sidder en fjedersplit herinde. Og i teorien, så burde man lige kunne... Ja, den giver så fint, den her. Så burde man lige kunne slå den ind her. Så. Sådan en fjedersplit her. Det er faktisk et stykke flad fjederstål, der er rullet. Så den er sådan lidt større end hullet. Og når man så slår den i, så krymper den, og så låser den fast her. Så den her, den lader vi lige sidde på remhjulene. Så. Hvad har vi mere her? Vi har, og det er sådan en ting, det er simpelthen en sjov. Der sidder sådan et metalskjold her. Og det skal være der, fordi det er en del af kølesystemet. Det er noget, hvordan den måde luften cirkulerer omkring motoren på. Det kan også snildt stoppe til, og man skal faktisk først tage det af nu, og man skal også, når vi samler den igen, så hjælp mig lige med at huske på det. Vi skal have den på det her tidspunkt, fordi hvis ikke man får den på nu, så er det næsten umuligt at komme herind til den lille møtrik, der sidder herinde. Eller bold, undskyld. Den er ikke ret stor, og den... Hvis ikke den er der, så er der simpelthen noget, der rasler på motoren hele tiden. I kan også se, den var ikke meget i den.
Ja, I kan godt se, så sidder der skidt herinde. Og det er, fordi det her det er meget, meget svært at blæse ren. Den tager vi lige af også, fordi den får typisk også lige en gang maling. Så. Og den her, den sætter vi heroppe igen. Nej, det er vist ikke så længe ind. Jeg skal til at have noget ryddet op her. Så er vi nogenlunde ved at være derhen, hvor jeg vil gøre motoren ren. Jeg vil ikke male den nu, men jeg vil gøre den ren. Og det vælger jeg, fordi med den udstødningsventil, vi havde, der virkede en lille smule løs herom, der skal vi have det her PCV-dæksel af, fordi det er derinde, man kan, det er derinde ventilerne sidder, og det er der, man kan måle afstanden. Der vil jeg altså ikke have alt det snask, det er her, når den skal gøres ren, fordi vi vil ikke introducere noget skidt ind i motoren, hvis vi kan undgå det. Og det vil også, det ender også den her første del af istandsættelse. Vi må ikke kalde det renovering, var det ikke sådan? Fordi jeg tror ikke, vi åbner motoren her, fordi der var ingen mislyd, da vi fik den startet. Og her, der er jo ikke en ris her i, og der er ikke noget, der kan give sig de forkerte veje. Så jeg tvivler på, at den her motor den fejler noget som helst indeni. Der er lige den der udstødningsventil. Og den skal vi i hvert fald have tjekket. En udstødningsventil, der ikke lukker helt tæt, det vil vise sig i motoren som mangel på trækkraft eller mangel på hestekræfter. Den vil gå død før. Og det er simpelthen fordi, den kan ikke holde på kompressionen. Så i stedet for at bruge energien fra eksplosionen ind i motoren til at drive stemplet ned, så fiser det ud for tidligt eller igennem udstødningsventilen. Og så i stedet for at blive omdannet til mekanisk energi her, så ryger det bare ud som varm luft. Og det er oftest det, der sker. Men lad os prøve at se, hvis den skal justeres, så justerer vi den. Skal nok vise jer, hvordan. Det er en lille smule tricky på sådan en sideventileret her, men det skal nok vise jer. Hvis den står pænt, men stadigvæk kan det her, så er det fordi, vi skal have ventilen ud, og så skal vi have den drejet på plads igen. Og det skal jeg nok også vise jer, hvordan man gør, hvis det er sådan, at det bliver relevant. Så jeg vil slutte første del af istandsættelse af den her Quantum 60'er, tror jeg den hed. Når vi starter op på del 2, så bliver det med at få fjernet koks her, og få fjernet kokset i topstykket, og få kigget ind til ventilerne. Men indtil det sker, der som sædvanligt, så må I jo have det rigtig godt. Hej!